Vi foretager nu en måling af baggrundsstrålingen, som vi bagefter kan trække fra. Vi gør det 5 gange 10 sekunder og tager så gennemsnittet. Vi måler nu radioaktiviteten med en alfakilde, der er på en 10 cm afstand fra Geiger-Müller-røret. Vi trækker herefter baggrundsstrålingen fra. Det var et meget lille udslag. Det viser, at alfastråling bevæger sig mindre end 10 cm i luften. Vi laver nu en ny måling med alfakilden denne gang kun 6 cm fra Geiger-Müller-røret. Her har vi et større udslag, som i hvert fald viser, at alfastrålingen kan bevæge sig 6 cm i luften. Vi starter med at sætte en 1,5 mm tyk plastikplade imellem Geiger-Müller-røret og alfakilden. Vi måler stadig i 5 gange 10 sekunder og tager gennemsnittet. Vi foretager nu en måling med en 0,5 mm tyk aluminiumsplade. Nu måler vi med 2,5 mm glas imellem Geiger-Müller-røret og alfakilden. Nu måler vi med et viskestykke imellem. Vi opvarmer nu noget gel, som skal bruges til bakteriedyrkelse. Denne flaske havde været opvarmet rigtig mange gange, og da vi så prøvede at koge den, gik den i stykker. Det var dog muligt at redde det sidste, der var tilbage af gelen, som vi så opvarmede i et bæreglas i stedet for, til det blev flydende og kunne hældes i petriskåle. Mads afsætter nu sine fingre ned på den her gel for at afsætte nogle bakterier, som så kan gro. Vi placerer alfakilden over en af de 3 petriskåle og udsætter den derved for alfastråling. Vi lader petriskålene stå uden låg, da plastikken havde en hindrende effekt på alfapartiklerne.